Velkommen alle sammen til nummer to video i dag her på Hyggehjørnet. Ja, ja. Nu skal jeg nok få lavet noget til jer, når jeg ikke har lavet noget de sidste 5 dage på Hyggehjørnet. Så nu er der simpelthen to videoer fra mig i dag. Men vi skal være lidt mere praktiske i dag, så se med på videoen. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. I dag skal jeg simpelthen skifte sengetøjsbetræk. Det plejer vi at gøre cirka en gang om ugen, medmindre vi spiser af sengen, eller vi griser af sengen, så skifter vi selvfølgelig sengetøjsbetræk. Men ellers så plejer jeg at gøre det en gang om ugen. Ja. Det ser det roligt ud lige nu, så jeg tror bare, vi finder et nyt sæt her. Og jeg ved jo, jeg gemmer mit sengetøjsbetræk herinde i skabet, fordi vi har ikke så meget til at opbevare vores tøj. Thomas har det her, ikke? Og jeg har det her skab, og ellers så har vi derovre til deling. Det er faktisk ikke ret meget. Vi har ikke plads til vores sengetøj, så mit fine vitrineskab bliver faktisk brugt til at opbevare sengetøj. Jeg ved godt, det ser rodet ud, men jeg skal nok snart købe nogle kurve, hvor jeg deler det op i kurve inde i skabet. Så ser det ikke så rodet ud. Nu skal vi i hvert fald lige finde noget sengetøjsbetræk, og jeg har fået kig på det her stribe. Det synes jeg simpelthen er så sødt. Rigtig forårsfarve. Så det skal være på i dag. Nu skal jeg også bare lige finde et lagen. Og det skal jo helst være et dobbeltlagen. Jeg ser lige om det her dobbeltlagen, det håber jeg. Det kan godt nogle gange være svært lige at finde et dobbeltlagen. Og så skal jeg jo bare finde en hovedpudebetræk, der passer til. Åh, jeg fandt hovedpudebetrækket til. Jubi, jeg elsker, når jeg finder et sæt sengetørsbetræk. Det elsker jeg altså bare. Og Thomas, han er sådan lidt ligeglad. Når han skifter sengetøj, så kan det tit være sådan i hver sin farve, men jeg bestræber mig altså på det ens. Det synes jeg er pænst. Og så fandt jeg faktisk lige noget børnehovedpudebetræk her. Pigerne absolut ikke bruger mere. Prinsesse. Der er noget frost her, Elsa eller Anna, eller hvad det hedder. Altså, vores børn er også store nu, så det. Så må jeg lige finde dynebetrækkene. Så kan det være, at Rosa og Ellie vil have det, og Peter Plus, det kan jo godt være, at Mason vil have Peter Plus. Det er i hvert fald rent. Og så kan jeg jo finde dynebetrækket. Hov, min påskekylling er væltet her. Nå, vi skal simpelthen i gang med at få skiftet det. Og jeg har altid 1000 undskyldninger, når der skal gøres rent. Vaskes tøj. Ej, jeg vil sige, at jeg vasker tøj hver morgen, jeg stopper. Så sætter jeg en vask over. Og i tørretumler. Men jeg overvejer faktisk at købe et tørstativ. Så jeg også nu det forår kan hænge tøj ud, fordi jamen, tørretumleren kører 24-7, og man bruger mange penge på strøm, og jeg synes, den kører nogle gange 5 timer, før vi har en tør maskine. Og det, jeg tænker, hvis jeg så kan tørre én maskine om dagen, og hænge én maskine ud på et tørstativ nu det i forår, det ville da være fint. Så det tænker jeg er for gjort. Nu er jeg i gang. Jeg skal lige vise jer en anden ting. Det er nogle gange. Jeg kan jo også have en dårlig dag, ligesom andre. Og så ryddede jeg op her forleden, så fandt jeg sådan nogle krystaller. Og der er jo noget god energi i nogle krystaller. Så jeg tænkte, nu tager jeg dem ved min natbord. Og så kan det jo være en gang, at jeg får rigtig god energi. Har jeg dem simpelthen ved mit lidt rode natbord her. Men ja. Så jeg kan jo ikke navne på dem, men de er jo sindssygt glatte, og nogle gange kan jeg godt lide bare at sidde og mærke energien fra dem. Ja, de er i hvert fald rigtig behagelige at sidde med, og jeg synes, de er rigtig flotte. Men som sagt kan jeg ikke navne, og hvilken betydning de har. Så meget dyrker er det heller ikke. Men jeg synes, de er pæne, og jeg tænker, hvis de giver god energi, og dage, man er træt og ikke sover så godt om natten, nu man er i overgangsalderen, så tænker jeg, at det er meget godt lige at have dem med min natbord. Så Anna, måske skulle du også lige rydde en lille smule op på dit natbord. Altså, hvad skal du også med en gammel, undskyld mig, Matas reklame, hvor du har kigget på tilbud her? Nu må du lige prøve at tre kuglepinde. Det er måske heller ikke nødvendigt. Altså, jeg prøver virkelig på at være et ordensmenneske her, men ja. Sådan der. Så blev det noget pænere på min natbord. Så er det bare at gå i gang med at skifte sengetøj. Kom i gang, Sand.
Det kan godt være lidt ensomt nogle gange at være YouTuber, men det er det fedeste job i hele verden. Jeg elsker, elsker, elsker at kunne leve af at være YouTuber. Jeg er meget taknemmelig for jer, der ser mine videoer og kan lide at følge med i mit liv og min families liv. Nu handler hyggehjørnet jo ligesom mest om mig, fordi ja, jeg prøver at lave en slags voksenkanal, fordi jeg ligesom har sådan en lille family, som er ligesom blevet en børnekanal. Eller i hvert fald en kanal med alle vores familiemedlemmer. Hvor denne her, det er ikke altid med, at Sofie er med på den. Den er mere tiltænkt mig og mine tanker i min alder, og selvfølgelig er børn også velkommen på kanalen. Men det er egentlig en voksenkanal, hvor jeg både snakker om overgangsalder, faste, alle mulige andre ting. Men jeg har altid ønsket mig at arbejde hjemmefra. Jeg er jo egentlig uddannet tandklinikassistent, og jeg er også uddannet autoriseret tandplejer på Københavns Universitet. Hvilket jeg er meget stolt af, fordi det var lidt hårdt at tage sådan, det var meget hårdt at tage en uddannelse, når man var alene med 4 børn. Men altså, jeg ikke lever af det i dag, det er jo en helt anden ting. Men jeg har altid vidst, at jeg gerne ville have underholdning. Jeg har altid vidst, at jeg gerne ville arbejde hjemmefra. Og så er jeg meget, meget taknemmeligt, at det har lykkedes mig. Men det kan jo godt nogle gange være sådan lidt ensomt. Fordi man ikke ligesom er sammen med kollegaer hver dag, men så er jeg bare glad for, at jeg kan snakke ud til jer. Jeg leger egentlig, I sidder her ved siden af mig. Så ja, selvfølgelig er jeg så også heldig, at jeg har Thomas, som også arbejder hjemmefra, og han arbejder som læge, men nu arbejder han så også hjemmefra, og mange af mine børn, jeg har jo 6 døtre, så jeg er jo ikke ensom på den måde. Jeg er så taknemmelig for min store familie, og vi alle sammen har et godt forhold til hinanden, og masser af kærlighed. Det er simpelthen det er noget af det største, jeg har gjort i mit liv. Det var at blive mor til 6 børn. Det er meget, meget taknemmelig for, at jeg turde springe ud i. Og ja. Så det er en kæmpe gave, og det er jeg meget, meget taknemmelig for. Så på den måde er jeg jo ikke ensom. Jeg har næsten altid nogen, jeg kan besøge. Vi har også vores forældre, mig og Thomas. Det er vi altså også meget taknemmelige for. Det er ikke alle, der har deres forældre jo. Men det der med at være YouTuber, det er jo det der med, at man ikke lige har måske nogle kollegaer, man er sammen med hver dag. Det er egentlig mere det, jeg mener. Men altså, bliver det for kedeligt at være hjemme, går jeg jo bare ud og shopper lidt, eller kigger på ting, eller besøger mine døtre, eller ja, der er altid nogle ting, jeg kan lave. Ja, men jeg nyder også de gange om året, hvor vi er sammen med andre YouTuber, og vi er til meetup og møder jeres søde følgere derude, og ja, ser IQ og Jesper, som ejer First Grade, altså det er de dejligste drenge, altså, så jeg nyder også, når vi ses med andre kollegaer, så det er også rigtig fedt, når der er de gange i løbet af året. Det sætter jeg stor pris på, når det skal. Så nå, nu kan jeg ikke snakke mig fra det længere. Nu skal jeg altså skifte det her. Og der er altså ikke noget mere dejligt, når man så har skiftet det og er i bad om aftenen og kommer ind og til sådan noget rent sengetøj. Det er altså bare så dejligt. Så Thomas har ikke fået sat mit dreamboard op endnu. Jeg har 2 dreamboard her, eller vision board. Er der også nogen, der kalder det? Jeg har vision det før. Her. Drømmer om at rejse, ny bil. Jeg har allerede manifesteret ny bil. Flere slotsophold og lækker nyt køkken og hus. Og ja, mange af de ønsker er jo allerede gået opfyldelse. Så det er jo altså simpelthen så godt. Så har jeg også lavet et andet vision board, bare der gør mig sådan i bedre humør, der skal hænge sig på væggen. Noget, man kan kigge på og smile. Så man hele tiden prøver at holde sin energi sådan højt op og have gode tanker. Gode vibes. Så er bare, hvad kan jeg godt lide? London. Rejse noget med til London. Sommerfugl her for min søster Linda. Tænker altid på min afdøde søster. Hå! Ej, nu røg den ned. Så det vil jeg gerne have, at lave nogle flere tegn. Så kan jeg godt lide alt muligt med jul, selvom det ikke er jul mere. Ja. Så det er egentlig også bare noget, der... Hå! Ej, og så lidt her Frankrig. Altså noget, der gør mig i godt humør. Så. Nå, Sanne. I gang med at skifte sengetøj. Ja, det gør vi lige. Jeg tager lige noget hovedpuppetræk på her. Jeg synes bare, det er nok mit sidste nye. Jeg har købt et sengetøjsbetræk. Det tror jeg faktisk er
Det her lyseblå. Det er simpelthen så cute i farven. Jeg elsker det. Så nu skal jeg bare lige lyne den. Og man kan så sige, jeg tror at her en af dagene er lige for studeret ud. Nu opdagede jeg jo ligesom også, at vi havde noget børnesengtøjsbetræk, som Malle og Fie er alt for store til. Som det ikke rigtig gider mere. Ej, nu prøver jeg altså lige at få det her dobbeltlag på. Altså jeg vil sige, at det sværeste er nogle gange, når man skal ordne de der skiftsengtøjsbetræk. Det er det der med at... Jeg skal gøre det alene. Det kan godt være lidt svært nogle gange. Jeg kører lige den her seng ned. Jeg kører lige min seng. Det er jo en elevationsseng, vi har her. Så jeg kører lige min seng lidt ned. Sådan der. Det er altså smart med sådan en elevationsseng. Jeg elsker det. Det har nok været det allerbedste køb, vi har givet os selv. Altså det er sådan en elevationsseng her. Det er bare så fedt, at man kan køre op og ned, når man ser fjernsyn. Og ja, det synes jeg bare er dejligt. Hov. Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan det skal vende. Jamen altså. Sådan her. Der. Og ned her. Sådan der. Altså man skulle ikke tro, at jeg har været i hjemmeplejen engang. Og rent sengen for folk. Men det har jeg altså. Jeg hiver lige lidt op i bukserne. Sådan her. Så håber jeg virkelig, at Thomas synes, det er dejligt, når han skal i seng om aftenen her. Det buler altså så mærkeligt. Altså, hvorfor ligner det, at der er noget maling på? Jeg forstår det ikke. Altså, nogle gange, hvis man spørger, låner nogle af de her laner, så... Ja, så ved jeg ikke. Så er der maling på og sådan... Det ved I selv. Det er ikke altid. Men det er altså ikke altid det nemt at have pænt hjem, når man er hunde og børn. Og... Men ved I hvad? Jeg vil heller ikke være det for ugen. I ved. Sådan. Ej, nu skal det altså ikke bukke noget herover. Stop så. Nå. Thomas, han gider ikke have nogen ekstra pud under hovedet. Det er mere mig. Så. Ej, jeg puster også døren her, så jeg må snart i motionscenter. Bortset fra, at vi har meldt os ud. Eller vi skal melde os ud, fordi... Vi får sgu ikke taget sammen til det der motionscenter, altså. Jeg har virkelig håbet på, at... vi kunne blive bidt af det, men... Det skete aldrig rigtigt, så... Vi prøver at gå i hvert fald 5-6.000 skridt om dagen med hundene. Fordi hundene skal jo luftes uanset hvad et par gange om dagen, så... Nå, hvis jeg skal... Ej, hvad skal du? Hej, skat. Hvad skal du? Jeg skal hjælpe Malle, hun er fri nu. Okay, men Brian har vel lige kigget forbi? Han har kigget forbi. Nå, okay. Nå, men helt fint, så ses vi lige om lidt, når du har hentet Malle. Okay. Jeg vil se, skat. Nå. Det kan jeg faktisk ikke huske, hvad vi lige snakkede om, men så kommer det her lige på. Nej, det er ikke sådan, når jeg ikke sover så godt om natten, så er det altså lidt svært nogle gange at huske det hele. Jeg kan godt mærke, at man glemmer lidt hurtigere, når man ikke sover så godt om natten. Men det har jeg haft sådan lidt af i perioder. Altid egentlig, at min natsøvn har været i perioder rigtig god, og så har der været perioder, hvor den har været rigtig dårlig, ikke? Men for det meste, hvis ikke jeg har gener nogen steder, den god. Lige nu er jeg overgangsalderen, jeg er 51 år, så der kan jeg godt mærke, at jeg, som jeg føler mig træt, så sover jeg nogle gange først ved 2-3 tiden om natten. Thomas, han kan lægge sig omkring kl. 24 sådan her, så sover han. Og det... gør jo også, at jeg sover lidt længere i løbet af dagen. Og der er det jo altså fedt, at man arbejder hjemmefra, og man ikke har en arbejdsgiver, man skal stå op til, men man selv styrer sin tid. Det er jo det fedeste i hele verden, det er jo at styre sin tid selv. Så det er dejligt. Jeg har mulighed så for at sove længe. Og Thomas, han
Han vil egentlig gerne hellere lidt tidligere op og i gang. Så Thomas, han afleverer som regel børn om morgenen. Og fordi han har jo ingen problemer med at sove om aftenen. Så han får de der timer, han skal have, hvor jeg nogle gange sover meget sent. Så han ved, jeg har brug for ligesom at sove længe. Så det er rigtig dejligt, at han står op og afleverer pigerne i skole. Så ja, vi har egentlig snakket om, at Malle selv skal til at cykle hjem på skole. Men det er ikke lige blevet til noget nu, fordi en cykel er flad. Og der er så mange ting, man hele tiden skal ordne, men sådan er det jo. Sådan er det med alle familier. Men nu er vejret så godt. Og det er jo ikke vinter længere, og det tager hende seriøst et kvarter, så er hun hjemme. Og det kunne også være godt for Malle, så hun cykle på Rus Tog med veninder. Hun kan cykle hjem til Nadia, der også bor i Roskilde. Det vil give Malle en masse mere frihed, end når hun står og ringer efter skole. Og vi bliver tit lidt stressede, fordi nogle gange før er fri, og så er jeg måske lige på Rus Tog med veninden, eller med mine familiemedlemmer, eller et eller andet, og så ringer Malle. Nu vil jeg gerne hentes. Og det giver nogle gange lidt en stress, især når både Thomas og jeg var hjemmefra, så kan vi tit lige være i gang med noget. Men altså, så slipper vi det og henter hende selvfølgelig. Men vi må vise her for at lave hendes cykel, så hun kan cykle hjem. Og det med Sofia, det er jo selvfølgelig også, hun går stadigvæk på sin gamle skole i Jyllinge. Og det tager altså lidt tid at køre derud nu. Nu er vi bor i Roskilde, ikke? Så er det i hvert fald 20 minutter i bil, tror jeg. Kan jeg godt tage en halv time, hvis der er meget trafik. Men altså, det gør vi jo gerne. Hvis Sofia er glad for at gå, jeg skal helst til mit hoved lidt højere end Thomas, så jeg har sådan en ekstra pude. Det gør vi selvfølgelig gerne, hvis Sofia er glad for sin gamle skoleklasse, så skal hun selvfølgelig ikke skifte skole. Vi har snakket lidt om det, fordi ja, det er altid svært, når børn bliver større, og så bliver der nogle gange dynamikken i sådan en klasse med piger, den ændrer sig jo nogle gange, når de bliver, kommer de større klasser. Men som jeg siger til Sofia, ej, jeg har ikke fået taget det gamle betræk af. Måske skal man lige tage det gamle af, inden man tager det nye om. Ej, kom ind i kampen, Susanne Rasmussen, altså. Sådan der. Nej, Sofia har snakket om det en gang med, men så siger hun også, ej, så kan jeg ikke undvære den og den og den for min klasse. Så siger nej, Sofia, så synes jeg også, du skal blive i din gamle klasse. Vi kører gerne det tid, det tager, for du kan komme ud til Jyllinge. Selvfølgelig har det været nemmere, hun gik på samme skole som Malle, og de kunne cykle sammen. Men det vigtigste for mig er, at mine børn trives. Det er det allervigtigste. Så. Men Sofia har luftet tanken en gang med, at det er lidt sværere at gå i klassen nu. Og der er, men altså, så siger jeg også til Sofia, at sådan kan det også være, selvom du skifter skole. Kommer ind i en ny klasse, ikke? Det er nok bare en svær alder, I har lige nu, og det er det jo. Så, ej, ser den ikke bare lækker ud, den seng. Og var det hyggeligt at lave videoen til jer. Og snakke med jer imens. Ej, hvor ser det bare indbydende ud. Wow. Jeg elsker sådan en seng med helt rent sengtøjsbetræk. Men tak fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like. Og i morgen, der skal vi faktisk have Nadia Brian og Holly på besøg. Nadia kommer og vil lave julemad til os. Flæskesteg og brune kartofler. Og Stine kommer også. Så der laver jeg helt klart en video til jer. Tak fordi I så med, og god dag. Og skal I se mere til os, så er det på TikTok, eller på Instagram, eller inde på vores familiekanal, Sanne Ville Family. God dag!